Hazer. Ja, og jeg aftager altså, så bare så I ved det, alle jer, så ja. Jeg har ikke op til faren. Det er også grund af, at jeg ikke brugte sniper. Nej, det er han ikke. Åh, men jeg laggede lige der. Jeg ramte to gange, tror jeg, ikke ramte mig. Wow, ej, jeg gik direkte ind i den. Man, hvor er jeg dum. Jeg tager shotgunnen. Han ramte mig en gang. Han har ikke særlig mange liv tilbage, den er ham! Hvorfor tror I det, jeg har 10 hjerter? Og hvis I ikke tror mig, så kan I se den Hvordan kan det være, at du får så hurtigt liv? Fordi han tager det her over dog. Se, der er liv i hjørnerne overalt. Claymore! Ja, ej, men du ramte den. Nå, jeg skal bare bruge shotgun på ham. Nej, det er rigtig dårligt mod den der. Prøv at jeg ikke flere granater. Det mangler der. Du fik mig med den der. Ej, jeg kom til at gå ud. Pokkers. Nå, men jeg er ude for banen nu. Jeg er ude for banen. Ja, jeg skal også lige fuld armor. Hvad? Jeg mangler nogle claymore og sådan noget. Den der, og det kan man ikke have to på. Sådan der. Og hvad var det, der skulle være der? Det var granater. Jeg har masser af skud. Og det andet kan jo bare være sammen. Så lad os se. Jeg er sammen. Jeg tager bare alt det, jeg vil have. Altså, og beholder det fra de der. Jeg er jo alene, så jeg kan bare... Nej, nej, den kommer direkte på YouTube. Ja. Der var sådan en stor... Kommer ikke direkte, så er det jo... Nå ja, så
så sidder der en eller anden og sætter YouTube-kornet direkte, og så kommer der bare sådan direkte ud af skærmen på ham. Må jeg stadig godt kæmpe? Åh, oh, wow, der er totalt campingsted heroppe. Vent lige. Meget sikkert. Okay, ja. Jeg er også gået i seng. Markus, sådan der, vi har totalt camper stået heroppe. Markus, du skal også gå i seng. Ture moster selv. Markus, hvad laver du? Undskyld. Sæt du den ikke lige forkert? Jo, Markus, nu sidder den helt forkert. Markus, du, hvor du irriterende. Undskyld, jeg tror du er det. Se, nu kan den ikke sidde ordentligt, Markus. Og se, så bliver jeg smidt ud. Det. Det gjorde mit også. Ja, det sker nogle gange. Det sker også for os alle sammen. Så synes jeg, at det er så vi kan gå en anden gang. Så jeg har kvæst og udgjort en på samme tid? Ja. Nej, hvor griner han. Jeg hopper bare og sætter en klem, og så bliver smidt ud igen. Jeg klipper lige indtil, at vi er tilbage. Ja, og sådan, så er der klemmer, og jeg har lige skiftet texturpack. Ja. Jeg tror altså ikke, du skal bryde ind til os. Var det dig, der skød mig? Ja, jeg sigtede dig, og så gik det lige ind foran mig. Okay, er I klar? Hey! Er I klar? Ja. Maus, jeg er skud. Maus, jeg er skud. Maus, jeg har lige kastet nogen. Jeg har masser af skud. Jeg har flere stacks. Tør ham! Jeg er næsten død. Kan vi ikke? Hvad?
Kan vi ikke? Nå, omring ham! Han løber væk! Din hekser, du tager liv! Ja, yeah, jeg fik ham! Sådan, han døde! Yes, han døde, vi fik ham! Og vores hus er bare totalt beskyttet, Markus. Hvor kommer nu? Yes! Ja, yeah, yes, det gør du også selv. Ja, og shotgun til dem, de også bruger. Soltan! Jeg har bare om bagved dig! Yeah! Okay, han har selv en claymo. Eller er det vores claymo? Det er vores fedest. Okay. Porsche har tænkt mig at kaste en granat ned til ham. Det er vi heller ikke. Vi står bare og nakker dig herfra. Vi står bare et sted og skyder dig. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Hey, du løber udenfor! Maus! Pas på! Ja, jeg kan! Tør, Markus! Han står lige oppe ved trappen! Ja, fint nok. Maus, jeg ødelægger hans claymore. Maus, jeg skulle lige til at ødelægge den. Okay, men det der, de gør næs. Vi går om bagved ham. Det var, hvor tror du, jeg skudder ham? Jeg fik ham! Pas på, han kommer nu. Maus, sådan. Jeg gemmer mig. Maus, prøv at kigge. Maus, jeg har hentet nogle granater.